17. Mit navn det er Camilla Petersen. Jeg er medlem af netværksorganisationen Syvnetæmmer International, også i daglig tilkald JSI, og jeg er med i den afdeling her i Sjorten. Torsdag den 14. november blev årets erhvervsinitiativ kåret. Prisen uddeles af JCI Sønderborg, hvor vinderen udvælges af en uafhængig jury af erhvervsledere i lokalområdet. JCI er det førende netværk for folk i 20'erne og 30'erne, der søger udvikling inden for personlig udvikling, virksomhedsstyring og kommunikation. Foreningen har eksisteret siden 1959 og har omkring 640 medlemmer fordelt over hele landet. Til arrangementet holdte Just Eat skaber Jesper Buch foredrag for de deltagende. Han er anerkendt som en af de mest succesrige forretningsmænd i Danmark og inspirerede deltagerne under foredraget. Til foredraget fortalte han om, hvordan man skal fortsætte, selvom kampen er hård. Og igen, og igen, og igen, og den næste sidste, den er så godt. Der er skruer og søm, og den er brækket, og der er blodet, og det er helt frygt. Men dem, der kan holde til at få brækket den næse igen, og igen, og igen, og igen, og komme ud, hvor der ikke er flere glasvæg. Det er dem, der bygger Storbræk. Det er dem, der får succes i deres professionelle liv. Hun er så onebillion.com, og jamen, så skal jeg også give tilbage i miljøet, ikke? Og det er det, jeg gør, og det synes jeg elsker. Det er Morten Bauer og Morten Larsen og Justine til Hongkong og så videre, så videre, så videre. Hvor længe gik der, fra du fik ideen om Justine, til du handlede på det? Jamen, der gik jo nok cirka et år fra, at jeg fik ideen op i Oslo, fordi at jeg ikke lige vidste, hvor jeg skulle bestille min pizza i år 2000. Og i august 2001, der gik vi online. Det tager noget tid at kode sig, det tager noget tid at finde en organisation, som sammen med mig kunne være med til at løfte det her. Det jeg gerne vil høre også, hvem var din mentor, hvem vejledede dig gennem din proces? Ja. Altså jeg havde to mentorer, og jeg synes i øvrigt, at man skal have en mentor, uagtet hvor man er henne i sit liv, professionelt virke. Jeg havde en tidligere erhvervsdirektør i Sydbank og bestyrelsesformand i Just Eat, som var min mentor, min reservefar. Han blev faktisk sat ind af Sydbank, fordi de egentlig regnede med, at det ikke gik særlig godt, så han ligesom kunne styre slagets gang, fordi at likviditetsudfordringerne var der jo de første fem år af Just Eats levetid. Så de tænkte, vi bliver nødt til lige at have styr på, hvad der foregår i det selskab. Og der satte de så H.C. Meyer ind, som var erhvervsdirektør i Sydbank, og som senere blev min reservefar og min store mentor. Jeg synes, det er meget vigtigt for selskaber, at man, eller for founders, for ledere, at man har en mentor, som kan bibringe nogle ting fra en verden, som man umiddelbart ikke er en del af. Ja. Hvordan vil du så motivere de unge, der har et iværksættergen i sig? De kan være helt unge til 14 år, eller som jeg også læste i din bog, det var der startede for dig. Hvordan kan vi motivere de unge? Jeg synes, at vi i Danmark har været rigtig, rigtig dygtige til at fremme iværksætteri, uagtet regering, uagtet farve, altså hvad enten det var Socialdemokratiet eller Venstre, som ligesom styrer slagets gang, så har man i Danmark været god til at starte nogle iværksætterhuse op, noget innovationsmiljø. Vækstfonden har været proaktiv med likviditet og lån, og så har der jo været nogle business angels, nogle danske iværksættere her blandt mig, som har gjort det godt, som har haft en god exit, har tjent nogle gode penge, og som har været god til at sende likviditet tilbage i iværksættermiljøet, det danske iværksættermiljø. Og det synes jeg, det er et kald, og det er et krav, at man gør som business angel, som succesfuld iværksætter. Så hvad er dit råd til alle dem, der har ideen, der har drømme, men har ikke mod til at kaste sig ud i iværksætterlivet? Ja. Men der er det min helt afgjorte holdning, at man skal få det mod så. For det hele er et spørgsmål om mod og tro og hårdt arbejde. Og hvis man sidder hjemme i stuen og har en god idé, men ikke rigtig tør at komme videre, så sker der ingenting. Så det er det første, man skal gøre op med sig selv, om man vil det her, og man tør det her, og man ønsker at prioritere det her, altså sit projekt, over sig selv og sin hund og sin kat, og sin familie og sine venner i en periode. I din bog har jeg også læst, at du nævner i hvert fald vigtigheden i The Power of Mastermind. Ja. Vil du fortælle lidt om det? Ja.
Jamen altså, jeg tror jo på, at man sammen kommer længere. Jeg tror, det er vigtigt, at man anerkender og kender sine begrænsninger. For man kan ikke være god til alt. Man skal gøre det, man er god til, og lade andre om resten. Og hvis man skal bygge en stor forretning, så skal man have ressourcer, som bliver partnere. For når man er partner, så løber man dobbelt så stærkt for den halve løn. I de områder, som er vigtige, altså at have eksperter på de områder, som er vigtige for den virksomhed. Og derfor så synes jeg, når jeg siger power of the mastermind, så betyder det, at man sammen kommer tre gange så langt, som hvis man bare var lige. Og til sidst vil jeg høre, har du en bog, du kan anbefale til seerne, som har gjort et stort indtryk igennem dit liv? Altså, jeg synes jo, hvis man skal have med marketing at gøre, så skal man læse Philip Kotlers Principles of Marketing. Jeg synes, det er en bibel. Jeg bruger den stadigvæk som opslag. Læser i den en gang hver uge. Den, og så kigger jeg selvfølgelig, som er min egen bog. Jeg har ikke særlig meget idoldyrkelse, vil jeg sige. Jeg synes, jeg får meget mere ud af at få impulser udefra i den hverdag, som jeg er i. Og jeg får meget mere ud af at være sammen med nogle mennesker, som inspirerer mig. Jeg har sagt til mig selv, at jeg ønsker ikke at bruge tid med folk, som ikke giver mig noget. Og det betyder ikke at være økonomi overhovedet. Det kan være god energi, det kan være familie og venner. Det kan være folk, som jeg er i gang med at bygge forretninger sammen med. Men jeg vil kun bruge tid med mennesker, som inspirerer mig og som kan give mig noget. Efter foredraget blev årets vinder kåret. Nu til kåret af årets erhvervsmesterskab 2017 i Sønderborg. Med den her pris, der ønsker at blive Sønderborg at udbrede kendskabet til erhvervslivet i Sønderborg Kommune ved at sætte fokus på og synliggøre små og mellemstore virksomheder. Så nævnt tidligere så at bygge den her pris på værdierne rummelighed, bæredygtighed og fejlighed. Vinderen er fundet af dette års jury, der består af Bent Jensen fra Linak, advokat Vivi Murhøj, Svend Aukær fra Kultur Syd, sidste års vinder repræsenteret ved Michel Tutau fra Hotel og Restaurant Bella Italia, og dette års formand i Jørgens Sønderborg, Malene Christensen. De nominerede virksomheder års erhvervsinitiativ 2017 i en kort rækkefølge er Speedware, der beskæftiger sig med salg og udvikling af webbaserede administrationsløsninger til musik- og kulturskoler i ind- og udlandet. Og Teglværk, et traditionelt teglværk, der siden grundlæggelsen i 1903 har beskæftiget sig med produktion af teglsten. Virksomheden er nomineret for dennes innovative tankegang i en typisk traditionel sektor, ved udvikling af deres klimatekler, Sønderborg Ingeniør og Byggeforretning, der beskæftiger sig med alle former for byggeopgaver inden for erhvervs- og boligbyggeri. Der beskæftiger sig med salg af kabler, hi-fi og hjemmebyudstyr langt overvejende via internettet. Virksomheden er nomineret for deres imponerende vækst til nu at være en ledende, anerkendt virksomhed inden for branchen, og dermed sætter Sønderborg på det elektroniske platform. Momma Marina, der både er en campingplads, en marina og et lokalt spisested beliggende på Sydals. Virksomheden er nomineret for, via deres enorme engagement for lokalmiljøet, at tiltrække turister fra lands og til vands til stor gavn for området. Teglværket, der ved 8. generation beskæftiger sig med produktion af teglsten for deres faciliteter ved Nyby Nord. Virksomheden er nomineret for at sætte Sønderborg på verdenskortet med deres kendte håndstrøjle på Lundersen. Kistlings, en hyggelig nystart cafébar, hvor Michael Kistling serverer sin kvalitetskaffe, og hvor der ligeledes afholdes spændende arrangementer. Virksomheden er nomineret for at turde sætte sig op imod det traditionelle café-koncept, og derved skabe en helt unik stemning. Endeligvis Easy Robotics, der beskæftiger sig med udvikling af automatiserede robotstemmer. Virksomheden er nomineret for via deres innovative tankegang og enorme drive at skabe simple løsninger til gavn for et stort kundesegment. Til at overrække prisen herop vil jeg gerne invitere sidste års vinder Hotel og Restaurant Bella Italia, repræsenteret ved Michel Tutau på scenen. Giv ham.
fejrer vi det. Med en stor portion hårdt arbejde og engagement har virksomheden til tider trods os og modvind vist sig værd. Juryen er især vægt på virksomhedens utraditionelle tankegang og det lokale fokus. Vinderen af Årets Erhvervsinitiativ 2017 er Momak Marina. I 2013, hvor vi besluttede os for at købe Bomark Havn af Sønderborg Kommune, var det ikke mange, der troede på idéen. Der blev talt i kroner, og projektet blev meget hurtigt betegnet som en dødsejl. Nu ramte det fuldstændig for de to knejder. Men det gav os egentlig bare endnu mere blod på tanden. Vi havde en idé og en plan, som vi troede på. Den femte sæson på Mobark Marina er netop afsluttet, og det med et positivt resultat for femte år i træk. Så kan man spørge sig selv om, er det ikke bare super godt det hele? Nej, det synes vi faktisk ikke, det er. Udfordringen kommer så nu, når vi vil videreudvikle Marina. På trods af de gode driftsresultater de første 5 år, er det næsten umuligt at finde finansiering til yderligere tiltag og udvikling. Banker og realkreditter er desværre stadig meget tilbageholdende, når det drejer sig om finansiering i yderområder, og specielt når det drejer sig om finansiering af camping, havn og restauration. Men drivkraften i Mormark gik ikke op. Det kigges pt. Meget på mulighederne for fundraising og alternative finansieringsmuligheder, og på det område har vi rigtig dygtige samarbejdspartnere, som vi lægger vores lid til. Herunder foreningen Mormarks Havns Venner, LAK, Vækstrådet, Region Syddanmark og private erhvervsfolk, der tror på projektet. Mormark Havn, Mormark Marina har i dag fået en kæmpe skulderklap med på vejen, og det giver os endnu mere energi til at fortsætte udviklingen af den lille perle på Syddansk. Tak skal I have. Hvordan føles det at vinde prisen i aften? Det er sgu dejligt. Det er skønt. Det er et skulderklap. Det er vi rigtig glade for at bære over. Hvordan vil I bruge den pris? Hvad vil I gøre anderledes? Vi vil ikke gøre noget anderledes end det, vi gør nu. Vi vil fortsætte det arbejde, vi gør, og udbygge den lille perle, vi har nede i Mormark. Men lige før man laver noget anderledes, det synes jeg ikke. Det er de små ting, der gør, at en virksomhed skiller sig ud. For det første ligger vi jo et område, som er fantastisk smukt. Vi har en blå badestrand, vi har en dejlig havn, vi har en lille campingplads, en lille hyggelig en. Og så er vi måske lidt skæve på en måde, hvor for eksempel Carsten, havnermesteren, han blæser solen ned om aftenen i havnen, og han spiller lidt musik om aftenen inde i caféen, og vi gør en lille smule anderledes. Vi har stadig 2 erhvervsfiskere nede i havnen, hvor vi får frisk fisk næsten dagligt, og så det tager ikke lang tid, før den friske fisk er oppe af vandet, til den ligger på tallerkenen. Og sådan ting gør vi anderledes, så det er måske også en af grunden til, at det går fornuftigt. Hvad håber I på, at prisen vil gøre for jer? At den vil tiltrække flere kunder eller turister til? Det kan jeg ikke svare på, men det kunne da være dejligt, hvis det gjorde det, ja. Er det så i den danske marked, men også over for grænsen, I er fokuseret på? Jamen, altså, vi er fokuseret på alle lokale og inden for Sønderborg. Men det er mange tyskere. Vi har mange tyskere turister nede ved os. Vi har mange fiskere nede ved os, som kommer til Mormark. Sidste års vinder af Årets Erhvervsinitiativ kan stadig føle effekten af kåringen. Hvad følte du den aften, I vandt prisen? Vi blev meget beæret og meget glade. Det var jo stort skulderklap, så det blev vi rigtig, rigtig stolte over.
Og hvad har prisen gjort for jeres markedsføring? Vi har fået gratis markedsføring. Det er penge værd. Hvad skal jeg sige? Måske har der været lidt flere kunder efter det. Det kan man aldrig vide, men i hvert fald gratis markedsføring og skulderklap. Så det var jeg glad for. Har det gjort noget ved jeres tilgang? Altså, har I ændret på noget? Er I blevet mere synlige? Nej, egentlig ikke. Vi har ikke ændret noget på grund af prisen. Vi fik jo nok prisen, fordi at vi var, som vi var, så det var måske godt nok. Det var ikke kun årets erhvervsinitiativ, der var på dagsordenen, men også fejringen af et 40-års jubilæum for Knud A. Svejstrup. Kære Knud, kære nationalpræsident 1984, kære senator nummer 37663. Det er ganske imponerende. Hjertelig tillykke med 40 år som medlem af JSI. Men i virkeligheden også et kæmpestort tillykke til os. For hvad er det et privilegie, at mennesker, som også passerer 40-årsgrænsen, får lyst til at blive her i så lang tid, som du har gjort. Jeg skal være helt ærlig. Jeg anede simpelthen. Jeg har overhovedet ikke spekuleret på, at det var 40 år siden her i december, at jeg blev optaget i det, der engang hed JSI. Dengang hed det nemlig ikke en afdeling, det hed det et kammer. Altså, sådan en forlængt pensioneret nationalpræsident og en støvet senator skal lige trukke frem, støve lidt af her, og så med lidt boblevand og så videre. Det er jo herligt. Så det var, jeg var utroligt, da du ringede til mig, Marlene, og sagde, nå. Så den skulle lige. De går lige til hjertet her.